Hej. Hej. Nu der vil vi lave en lidt efterligning af The Baby Food Challenge. Men vi havde ikke noget babymad, så vi har bare selv lavet sådan noget klamt mos. Så noget vi synes er totalt ulækkert, og noget der måske er lækkert, eller hvad man skal sige. Så. Og vi har givet på hånd på, at vi skal smage. Ja, og så har vi noget vand. Ja, og så har vi skeer. Og så har vi 4 slags. Så vi har noget i en grøn skål, noget i en pink, blå og gul. en blå og i en gul. Og vi undskylder lys bag ved hende, men det er mit vindue. Så ja. Men hvor er det koldt. Nej, kom nu. Hvor er det okay, og vi giver point fra 1 til 5, ikke? Jo. Det første i den grønne skål ser sådan her. Det er totalt ulækkert. Og jeg har virkelig ikke lyst til det at lugter. Okay, det vi har puttet i den, det er en blanding af det her. Nej, det er ikke det. I den pinke, i den blå og i den gule skål. Det har vi puttet i, og så har vi puttet Nutella i. Og det kan I ikke lide, men det kan de stadigvæk ikke lige meget. Men, ja, Nutella, og så har vi puttet babymos i. Babymos? Nej. Æblemos. Æblemos. Ja, og sådan noget Annabelle ting. Og så har vi puttet jordbærsyltetøj. Og ribsgelé. Og så har vi puttet noget most banan i. Nå, kom nu. Skal smage? Okay. Så nu tager vi lige den her op, og det har sådan totalt klam konsistens. Okay. Jeg har puttet noget på. Jeg har puttet på. Og jeg tager virkelig bare ikke ret meget. Hvad var det? Det er ulækkert, jeg tager også af bagpå. Okay. Vi tager den her. Ikke særlig meget. Okay, kom nu. 1, 2, 3, nu. Man kan mest smage æblemosen. Man kan mest smage æble. Ja, og bananen. Ja. Okay, jeg vil sådan sige... Nej, så slem var den heller ikke. Nej, 2. Jeg tror også mere, at det var sådan der med de her klumper der. Ja, jeg tror, den skal have 2. Ja, 2 giver vi den. Så den næste, det er i den pinke skål, og det er hende, der har lavet den, så jeg ved ikke, hvad der er i. Jo, der er i hvert fald Nutella i. Syltetøj, jordbærsyltetøj, raspberry. Nej, hvad var det? Rips? Ja, raspgelé og æblemos, var der ikke? Æblemos og banan. Og yoghurt. Ja, der har vi yoghurt. Der har vi bare smidt. Vi havde ikke yoghurt i den her? Nej, det var den sidste. Det havde vi ikke, ja. Okay. Jeg skal lige skrive mig der. Okay. Så, og den er sådan total. Der er virkelig meget af den, og den er brun. Ja. Den ligner tynd hundelort. Hvor er det ulækkert. Jeg skal virkelig ikke... Sådan, jeg har fundet noget på. Okay. Så nu 1, 2, 1, 2, 3, nu. Har sådan en mærkelig smag. Smager i hvert fald ikke særlig godt. Nej. Ja. Jeg synes, den var dårligere end den anden. Ja. 0. Ja, fordi den smager virkelig ikke særlig godt. Hvad var det, der var i den her? Den har du lavet, Harry? Der var... Eller har jeg lavet den? Det tror jeg var dig, der ikke? Okay. Nej, du lavede den blå. Jordbærsyltetøj er der i, og ribsgelé, vi kan sådan lige kigge i den, ikke? Most, banan og æblemos, og jeg tror ikke, der er nogen nej, i det. Det er kun det der i, det kan man se. Den lugter. Vi kan lige sætte mig over her. Sådan, jeg har fået noget på. Okay, 1, 2, 3, nu. Du er lækker. Minus 100. Ja. Den var, så lige før, den der lyserøde, der skulle have et 1-tal med den her. Okay, den her, det er... Der er, okay, det er frugt. Det er den, vi tror, der er bedst, fordi ja. Der er æblemos i, og så er der sådan noget aprikosyoghurt i,
Og så er der most banan. Banan. Okay. Den er jeg ikke bange. Der tager vi sgu baby. Men nu 1, 2, 3 nu. Den smager godt. Det skal have et 5-tal. Jeg vil give den 4. Fordi det er også lidt klamt, at der er de her klumper i. Ja, okay. 4,5. Ja, 4,5. 4. Ej, den smager faktisk okay. Det var den bedste. Og det smager sådan meget af det der aprikos-yoghurt. Men jeg vil ikke kunne sidde og spise sådan en skål. Det vil jeg heller ikke. Det er meget klamt. Men ja, vi håber, at I synes, det var sjovt. Ja. Og vi siger, jeg hedder Tinka. Ej. Okay, det var sådan lidt fejl det der, ikke? Jo, jeg har sgu bare fundet på et eller andet at sige. Ja, okay. Nå. Ikke? Ja. Hvis I skal smage det, så må I selv prøve at blande det. Ja. Den her, den smager altså skide godt. Klart. Nå, I må meget gerne skrive nogle forslag nede i kommentarerne. Ja. Hej.